og velkommen til en gyser-spil. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at spille. Nu starter jeg i hvert fald op på det, fordi jeg hader... Hvis der er noget, som jeg hader i hele verden, så er det gyser-spil. Eller ikke gyser-spil, men sådan et skrækspil, hvor de hopper frem og siger blæ. Og det hader jeg simpelthen. Jeg har simpelthen så mange problemer med det. Så derfor spiller jeg bare, og så må jeg finde ud af, hvor meget jeg får spillet. Og det er jeg selvfølgelig ked af, fordi det er jo ikke det, som er meningen. Det er jo meningen, at man laver gameplay og det. Men det var fordi, jeg havde lovet, at jeg ville lave en gameplay over et eller andet gyserspil. Og nu spiller jeg nogle forskellige gyserspil, og så prøver jeg at spille så lang tid, som jeg overhovedet kan. Og nu har jeg set nogle gameplay fra det der, noget fra slutningen. Og det er sådan lidt skræmmende spil, synes jeg. Jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, det var selvfølgelig dumt, men der står selvfølgelig en titel ovenpå, det ville være dumt, hvis jeg ikke havde skrevet det. Så vi fortsætter, og jeg har haft nogle problemer med min headset med lyden og det, så nu håber jeg på, at lyden den er perfekt. Og hvis den ikke er, så lyder jeg nok som en smøl for den anden lige nu. Eller noget. Ja, det kan jeg tage helt jo med eller andet. Pragtfuldt! FM. Det handler i hvert fald en eller anden hospital, og der er en eller anden uhyggeligt i den der hospital. Man ved ikke, hvad det er, men det finder man så ud af. Og det er så det, som jeg skal, lille mig, skal finde ud af. Hvor er det dog dejligt. Og der er webcam, så kan man se mig her. Forskrækkelse og alt muligt. Dejligt. Nå. Den der skal jeg have. Der står ud af sådan en hel masse ting. Ja, fuck. Ria. Yeah. Hånden går igennem mig. Hånden. Sjovt, de siger, det er grafik. Det synes jeg er sjovt. Og hvorfor jeg synes, det er sjovt, det er fordi, det synes jeg, grafikken er så god i. Lige nu, når jeg ser det på den måde. Det synes jeg ikke. Jo, grafikken er god nok, men det kunne godt have været bedre, hvis det var den grafikmotor, det I bruger. N. Jo. Hvor er det spooky, mand. Nu gør den det der igen. 2 sekunder, I ser mig nok lige. Går jeg op sådan der. Jeg gider næsten ikke stoppe dem, fordi så er der for meget, jeg skal redigere, og det er pisse irriterende. Jeg forstår ikke, hvorfor min webcam den gør det der, når den skifter farve. Det er jo selvfølgelig pisse irriterende. Det er jo meningen, når man ser sådan noget her. Nå, vi skal ind. Kommer lige. Her er døren. Lukket? Nå, så tager vi den anden. Den er også lukket. Dejligt. Jeg kommer lige om lidt. Jeg skal lige se, om jeg kan få ordnet det der webcam nu. Goddammit. Så skal det her ske for mig.
Sådan der. Nå, den gør det stadig, den der webcam. Så må I da være med at kigge på den. Jeg synes altså, den skal være der, når det er sådan en her video. Jeg fatter ikke, hvorfor den gør det. Det kan være, der er en løssætning eller andet på den. Jeg ikke vil simpelthen ikke. Det kan være, fordi det er spillet ikke understøttet. Arh, det burde være lige meget. Det burde kunne understøtte det alligevel. Så må vi håbe på, at de der skrækscener, de kommer... Der. Wow, okay. Kamera! Nå, hvorfor siger den så, at jeg skal trykke på F? Vi skal her måske. Wow, shasha, dejse. Der var en myre, en dejlig lille myre. Jeg ved ikke, hvad den der sang er. Nej, en mark. Kan du ikke åbne de der? Nej. Wow. Okay. Hvad er det for en lyd? Nej, en batteri. Skal jeg kravle til? Nej, så låst den døren! Hvor sygt. Hold da. Åbne den her. Scheiße! Fuck nu ikke! Hvad var det? Fuck, hvor den var. Okay. Det er ikke min hoved. Okay. Nå, se det. Wow, okay. They killed us. You got out. The Varians. You can't fight them. You have to hide. You can't unlock the main doors from security and control. You have to get the fuck out of this terrible place. Oh shit! Hvad var det? Hvad fuck var det? Vi må komme væk herfra. Oh, oh shit! What the fuck? Fuck you, man. Who are you, then?
merciful God, you have sent me an apostle. Guard your life, son. You have a calling. Okay. Dejligt. Hvor skal jeg så hen? Der er det. Nej, kom du skal. Det her. Ham derhen, det var helt sikkert op. Hvor vi skal bruge det til? Okay, du klarer bare det. Nu står vi slået. Whoa! På den med. Oh shit, shit. Du kan ikke mene, jeg skal til den vej. Okay, det er en nedtur, det er at dø på en toilet. Det ser ud som om det ikke hjælper noget som helst. Mm.
Hvad fuck gjorde han det for? Oh shit. Oh shit, hvad gør jeg? Hvad gør jeg? Med det? Åh, okay. Hvad? Oh shit! Åh, hvor en varme, mand. Holy fuck, mand, hvor en fed. Kan vi fortsætte igen til del 2, håber jeg?